Alice i Eventyrland. Det var en eftermiddag med solskinsvejr, og Alice sad i haven sammen med sin søster. Hun læste i en bog, men kedede sig så meget. Så fik hun øje på en lille hvid kanin med lyserøde øjne, som løb foran hende. Alice besluttede sig for at forlade sin søster og følge efter kaninen. Den hvide kanin kiggede på sit store ur og råbte: "Åh, du godeste! Jeg er for sent på den!" Og så forsvandt den, hurtigere end man kunne nå at blinke, ned i sit kaninhul. Alice var fascineret og meget nysgerrig. Jeg blev nødt til at finde ud af, hvor kaninen skal hen i sådan en fart. Alice kiggede ned i hullet, men så faldt hun pludselig ned. "Åh, du milde, vil det dog nogensinde ende?" tænkte hun. Endelig landede hun i en lang og smal korridor, som havde en masse døre i mange forskellige størrelser. Der var også et bord, en lille guldnøgle og en grøn flaske, hvorpå der stod: "Drik mig." Alice prøvede nøglen i alle døre, indtil hun fandt den rigtige dør. Det er den lille dør bag ved bordet, og jeg er for stor til at gå igennem den. Hun var lige ved at give op, da hun kom i tanke om flasken, og hun besluttede sig for at drikke væsken. Alice begyndte at skrumpe, så meget at hun næsten var lige så lille som en dukke. Hun åbnede døren og løb hurtigt igennem den. Hun så, at nu var hun i en smuk have, og der var den hvide kanin igen. Den råbte: "Åh, ører, knurhår, klokken bliver mange. Ingen tid til at sige goddag. Farvel!" Og så løb den meget hurtigt sin vej. Alice fulgte stien efter den hvide kanin, men hun kunne ikke finde ham. Pludselig dukkede en filurkat op på en gren og sagde: "Hvis det var mig, der ledte efter en hvid kanin, ville jeg spørge den gale hattemager." "Den gale hattemager?" svarede Alice. "Nej tak, jeg har ikke lyst til at tale med skøre mennesker." Det kan du ikke undgå. Næsten alle er skøre her," svarede katten. "Du må da have lagt mærke til, at jeg heller ikke er helt normal." Og så forsvandt den. Alice fortsatte, og hun fandt hattemageren, som fik sig en kop te med en hare. De sad tæt sammen for enden af et kæmpe bord. "Her er ikke plads til dig! Her er ikke plads til dig!" råbte de, da de så Alice komme. "Der er masser af plads," sagde Alice irriteret, og satte sig ned i en stor lænestol. "Du må sidde sammen med os, hvis du kan fortælle mig, hvorfor en ravn er ligesom et skrivebord." "Jeg elsker gåder," sagde Alice. Hun tænkte så længe om, men svarede: "Det ved jeg ikke." "Hvorfor?" "Det ved jeg ikke," sagde han. "Det ved jeg heller ikke," sagde hattemageren. "Jeg synes, I skulle bruge jeres tid mere fornuftigt," sagde Alice, "end at spilde den på at stille gåder, der ikke har nogen svar." Pludselig kommer den hvide kanin løbende. Den råber: "Jeg er forsinket! Jeg er forsinket!" Hattemageren kiggede på kaninens ur og sagde: "Det er da ikke så mærkeligt. Det her ur er nøjagtigt 2 dage for langsomt." Så løb kaninen sin vej igen. "Det ville være så dejligt, hvis nogen til en forandring kunne tale almindeligt," tænkte Alice, som hun forlod teselskabet og fortsatte efter kaninen. Hun kom til en mark fuld af roser, hvor Hjerter Dronning spillede krokket, omringet af sine vagter. Køllerne var flamingoer og kuglerne pindsvin. "Hvem er du? Du ser mærkelig ud. Kan du spille krokket?" "Jeg hedder Alice." "Ja, det tror jeg godt, jeg kan," svarede hun. "Spil med mig," beordrede dronningen, "og lad mig vinde, ellers lader jeg dit hoved hugge af." Pludselig var marken fyldt med tilskuere, og iblandt dem stod den gale hattemager, haren, filurkatten og den hvide kanin. Alice greb flamingoen og gjorde sig klar til at skyde. Utroligt nok ramte hun perfekt. Dronningen råbte vredt: "Hug hovedet af hende! Af med hendes hoved!" Og vagterne greb med det samme Alice. "Lad mig gå! I er ikke andet end sæt kort!" skreg hun. Alice hoved begyndte at snurre rundt. Hun var ved at besvime. Hun følte sig mere og mere svimmel. Pludselig mærkede Alice, at nogen rørte ved hendes skulder. "Vågn op! Du har sovet for længe!" Det var hendes søster, der vækkede hende. Så var det altså bare en drøm. Eller var det slut?